Mit navn er Simon Kjeldberg, og jeg arbejder hos 3D-printhuset og er med til at skabe det i 2014 og har arbejdet med 3D-print bredt siden da. I 2013 der studerede jeg herude på DTU sammen med David Bue Petersen, eller under hans vinger kan man sige, skrev min bachelor hos ham. Startede en virksomhed der, hvor vi havde en lille 3D-printer på værelset sammen med 2 andre drenge, hvilket blev til lidt mere, og vi fik nogle investorer ind over, som skabte 3D-printer. Det, som folk typisk ser som mulige barrierer og ting, man skal overveje, før man begynder at implementere 3D-print i sin produktion, det er et er kvalitet, en anden ting er pris per part, man laver, og en sidste ting er hastigheden af de produkter, man får. Typisk når folk ser 3D-print, især hvis man ikke har arbejdet med 3D-print virksomhed tidligere, det de ser er en meget, meget grov overflade, og ikke alle de muligheder, der ligger i 3D-print. Man skal se 3D-print lidt som en teknologi, ligesom støbning for eksempel. I en støbning der er du heller ikke færdig efter du har støbt. Efter du har 3D-printet noget i metal for eksempel, er du heller ikke nødvendigvis færdig, men du har skabt noget med en ny teknologi på en ny måde, med nogle nye former, som giver nogle nye muligheder, kan man sige. Og derefter kan det godt være, at du skal bruge andre teknologier også. I forhold til nummer 2, pris per part, er der nogle forskellige ting, man skal overveje. Det vigtige er, at man overvejer, ligesom, hvorfor det er, at man implementerer 3D-print og bruger det på den rigtige måde. Det vil sige, at man ikke tænker, hvordan kan jeg 3D-print det, jeg allerede i forvejen gjorde, men i stedet for, hvordan kan jeg bruge 3D-print og de gode ting inden for 3D-print til ligesom at skabe noget nyt inden for mit produkt. På den måde kunne man for eksempel bruge topologioptimering til at optimere, hvor meget materiale der bliver brugt i produktet, hvilket kan skabe materialebesparelser, som derefter kan gøre, at det bliver billigere end det tidligere. Punkt nummer 3, hastighed. Det ser mange som en barriere for at starte med 3D-print også, fordi det typisk er en langsommere teknologi end andre produktionsteknologier. Der er 2 ting. Man skal både kigge på, hvad for en værdi skaber det ligesom at bruge 3D-print frem for andre teknologier. Kan vi spare på andre områder, som retfærdiggør den her hastighedsændring? Men på samme måde kan man også kigge på, hvordan optimerer vi ligesom vores part i forhold til, at den bliver hurtigere 3D-printet. Det kunne være, at man optimerede selve designet, så der kunne stakkes flere på en byggeplade, eller det kunne være, at man brugte mindre materiale, så det tog kortere tid. Så der er flere forskellige muligheder, man ligesom kan tackle det der med hastighed.